Jeg vil gerne vise, hvordan man laver sådan et langt bånd ved at strikke med Magic Loop på rundpind. Jeg har slået min maske op på en rundpind. Jeg bruger en 80 rundpind. Det er vigtigt, at den skal være 80 cm. Jeg skubber min masker ud i vejeren, finder halvdelen af min masker, tager vejeren ud, lægger maskerne oven på hinanden, så nu har jeg halvdelen af maskerne på den ene side, med vrangen ind mod, og de andre ovenpå. Så skubber jeg den her pind ind, som jeg skal til at strikke med. Gør klar med min strikketråd, og hiver den bageste pind ud. Og så strikker jeg den ene halvdel af maskerne, helt almindeligt. Og her strikker jeg ret. Så har jeg strikket den ene pind, så vender jeg, skubber den pind ind, som jeg skal til at strikke på, og hiver den anden ud. Og så strikker jeg igen. Her er det vigtigt, at man lige strammer til. Så jeg strikker min første omgang. Jeg vender igen. Skubber pinden ind. Og hiver den anden pind ud. Og sådan bliver jeg ved. Og så kan I se, at jeg har et loop i begge sider af pinden. Og sådan bliver jeg ved med at strikke. Og sådan kan man strikke et bånd med Magic Loop. Jeg vil nu vise, hvordan jeg fletter mit pandebånd, som jo består af et langt strikket bånd. Det er delt i tre dele, tre forskellige farver. Hvis man strikker en ensfarvet, må man lave en markering, så man har den delt i tre størrelser. Så starter jeg med at sætte en sikkerhedsnål i, hvor den første del stopper, så jeg har den ene ring. Det næste, jeg så gør, det er, at jeg deler min første del ind i seks lige store dele. Det gør jeg ved at først folde den, og så har jeg den delt i to lige store dele. Så deler jeg dem over for hinanden, så den er delt ind i tre. Så nu har jeg seks dele med hver sin nipsenål, plus der, hvor den er samlet. Så tager jeg den anden del, folder den og lægger den ved siden af den første del. Jeg behøver ikke at sætte noget i her i enden. Så bruger jeg min nåle, så jeg sætter i lige over for de andre, og så kan jeg se her, jeg har ikke fået dem sat helt lige, så dem sætter jeg lige, så de er markeret. Og det samme overfører jeg så på del nummer 2. Nu har jeg så min første del og min anden del inddelt i seks lige store dele. Nu fletter jeg så den anden del først sammen med første del. Og det gør jeg ved at ligesom lave en åbning imellem dem. Fordi det er der, den tredje del skal flettes igennem. Jeg lægger de to ovenpå hinanden her, tager den ene nål og sætter fast. Så jeg ligesom har en åbning her. Så tager jeg næste del, lægger den igen over der, hvor vores nål ligger, sætter en nål igennem, så har jeg igen en åbning her. Og sådan bliver jeg ved hele vejen hen med alle seks nåle.
Til sidst sætter man den her, hvor så tredjedel starter. Her, hvor jeg begyndte på det hele. Og sætter den fast. Det er ligesom her, al sammensyning kommer til at blive. Nu har jeg så flettet første og anden del, hvor jeg har mine åbninger hele vejen rundt. Nu skal jeg så flette min tredje del ind, og jeg har den liggende sådan her foran mig, med første og anden del åben. Jeg lægger tredje del til venstre, tager den under første og anden del og op igennem mit hul. Det gør ikke så meget, at de ser lidt kluder ud. Det kan vi altid rette til bagefter. Det er vigtigt at stramme den lidt til, for at der er nok hele vejen hen. Jeg tager den så, når jeg har flettet første gang, tager den hen og tager højre om, under igen og op igennem hullet. Genstrammer jeg til, så er jeg sikker på, at jeg har nok. Jeg tager den næste venstre om, op igennem hullet. Strammer til, højre om, nedenunder og op igennem hullet. Til sidst venstre om her igen, op igennem. Og den aller sidste gang højre om, under og op igennem. Og så slutter den så herop, hvor tredje startede. Og her kan jeg så også lige sætte en nål i. Så kan jeg altid lige rette til her og sige, nu vil jeg lige folde dem lidt ud, så de kommer til at ligge pænt i selve flætningen. Men nu er jeg faktisk færdig og kan tage min nåle ud. Og så holder flætningen. Jeg tager ikke ud her, hvor jeg skal have syet sammen til sidst. Men alle de andre kan jeg godt tage ud. Og så har jeg simpelthen flettet mit pandebånd. Og til sidst skal jeg så sy sammen, og jeg skal sy igennem de tre lag, så den ikke, så selve sammensyningen ikke springer op. Men sådan fletter man et pandebånd.